Mit navn er Claus Henningsen. Jeg har boet i AB 55 i Vejleparken i Ishøj, tidligere kaldt Ishøjplanen, i over 40 år. Grunden til at lave den lille video er frustrationen over informationsniveauet her i bebyggelsen. Jeg er klar over, at bestyrelsesarbejde er frivilligt, men jeg mener, at det i sidste instans er afdelingsbestyrelsens ansvar, at de nødvendige informationer tilflyder beboerne. De fleste informationer kommer pt. Via rygter eller information til enkelte beboere. Det sidste projekt, som er sat i gang, er en længe og nødvendig renovering af vores lokalcenter, som alle beboere er enige om. Projektet har været på tegnebrættet i mere end 6 år, uden at der har været fastsat en dato for igangsættelse eller yderligere information. Endelig fik vi i 2025 information om, at ombygningen skulle starte i efteråret 2025. Men det eneste, som er startet her i sommeren 2026, er rydning af et område til parkeringsplads. Denne information er ikke tilgået beboerne på trods af, at man vil fjerne ca. 50 eksisterende parkeringspladser, og måske flytte nogle pladser til det nye område. Det sidste, vi har modtaget, er et anklageskrift, hvor man mere eller mindre anklager de erhvervsdrivende for at forsinke byggeprocessen. Anklageskriftet kan ses på min blog. Den hedder Skulderbræks blog. Udover det er der ikke siden tilgået nogen former for information til beboerne, og der er heller ikke fastsat en ny dato for begyndelse af renoveringen til beboerne. Jeg har lavet en lille video, som viser lidt om vores område og vores lokalcenter, så lad os tage en lille tur. Her er den omtalte parkeringsplads, hvor man vil fjerne 50 pladser, og så vil man flytte den over til et andet sted, men bilisterne, som parkerer her, de er ikke informeret endnu. Lad os gå videre. Her er så det område, man er i gang med at bygge ud til nye parkeringspladser. Her har der tidligere ligget en lav bakke. Den har man nu ændret og skubbet al jorden ned i den anden ende, som man kan se. Den her bakke har tidligere bestået af en masse byggeaffald fra en tidligere renovering, og alt det byggeaffald er nu bare blevet skubbet frem, så det bliver en stor bakke. Her ser man bagsiden af vores lille center, som kraftigt trænger til en renovering. Vi går nu en tur ind i selve centret. Her er forsiden af vores center, som tidligere bestod af et vaskeri. Der har været et lille skrædderi. Herinde er der pt. et lille hus for helhedsplanen, eller et lille kontor. Og herhen ligger der en bodega, som er lukket for nylig. Herover ligger vores gamle kulturhus, som nu er flyttet over i vores gamle pensionistgård, hvor der er blevet lavet et rigtig fint lille sted. Herinde har ligget vores ejendomskontor, som nu er flyttet over i de nye bygninger sammen med vores lille kulturhus. Så er der ligget et festlokale, som man kunne lege, og en stor festsal, hvor man blandt andet har holdt juletræsfest, banko og andre arrangementer. Herover ligger der en børnehave, den er kommunal og vil ikke blive berørt af projektet. Herover ligger der en bager, som har været lukket et godt stykke tid. Den lukning tror jeg ikke behøver at berøre projektet. Det er nok andre årsager. Her ligger så de omstridte erhvervsdrivende. Der ligger vores købmand. Der ligger lidt længere hen en pizzeria og grill, og så ligger der en frisørsalon. Det er disse områder, eller erhvervsdrivende, hvor der åbenbart er en strid, som gør, at hele projektet er forsinket. Tak til alle, som har lyst til at kigge med. Jeg håber, at denne video vil få vores afdelingsbestyrelse til at forstå, at vi beboere har et behov for information omkring de projekter, som foregår i vores bebyggelse. Og det gælder ikke kun projektet, som vedrører vores lokalcenter. Tak fordi I kiggede med.